for en ting. Hans mor har angst. Jim er for som en mor for moderen. Kurt og Roger udnytter Jim. Jim vil gerne være ven med Terry. Jim er slap i forhold til Kurt og Roger. Jims mor er hele tiden. Ind ad døren ser hans mor gøre rent i sit soveværelse, da Roger og Kurt overtager Jims bunker, så finder han ud af det, og han prøver at finde ud af, hvor